Hvordan står F-A-S O-I-O-N Fashion Life. Hej, velkommen alle sammen. I dag der har jeg... Ja. Brormand. Hej, Raf. Ja. Hvem er det? Det er Julie. Jeg derude, I har sagt, at I gerne vil have nogle mere stille og rolige videoer. Så er jeg altså Bertel med, fordi han er stille og rolig. Ikke altid. Ikke altid. Jeg har fået nyt tøj. Er det fedt? Det er fint, ja. Det er bare... Og jeg har også fået nye Jesus. Måske lidt dyrt. Du kunne købe noget andet til mig i stedet. Ja, det var lidt dyrt tøj, men det er fedt. Giv lige et like, hvis I kan lide mit tøj. Men det vi simpelthen skal lave i dag, det er, at vi skal lave en storytime. Og hvad er en storytime, Bær? Ja, vi fortæller, hvad der er sket, og... Bær, vi er jo nødt til at fortælle, hvad det er, vi skal fortælle. Fordi det er en ret voldsom historie. Ja, den er lidt voldsom. Det var dengang, du var ved at dræbe. Ja. Fordi nu tænker I sikkert, åh, er det clickbait, Ja, det er ikke clickbait, du har været ved at dræbe mig. Nej, det er nemlig fordi, at jeg engang... Nu tager vi bare den her. Ja, nu tager vi lige den her historie, og så kan vi fortælle de andre en gang. Så like lige, hvis I vil have flere historier. Og nu tænker I sikkert, var det sådan, I dræbte hinanden med rollespil, og jeg dræber dig. Nej, var det ikke. Præcis. Det var nemlig rigtigt. Det var sommer. Sommer! Og på sommeren så har vi den her hængekøj nede i vores have, ikke? Mm. Du ved, vi har en okay stor have, og så har vi sådan en hængekøj her, som vi altid bruger om sommeren. Den lå jeg i, imens Albert han er nede i den anden side af haven, ja. Og han leger. Jeg går simpelthen og leger her i haven og har det rigtig hyggeligt. Og men, måske skal vi sige, hvor gamle vi var. Hvor gammel var vi? Jeg tror, du var 6 år, og så var jeg sådan 9 eller sådan noget. 9? Du er 2 år eller noget. Ja, jeg tog et halvt bær. Ja, du var 6 år. Det går ikke op. Jo. Det tror jeg, der er... Jo, hvad? Prøv at, vi kan ikke huske det, men vi kan huske, hvad der skete. Jeg ligger og leger. Jeg ligger ikke. jeg sidder heller ikke. Du jeg stod, løber rundt. Jeg løber, ja. De tog meget energi som barn. Ja. Eller der er du stadig. Hvad laver du? Jeg ligger og leger. Du ligger? Jeg ligger ikke. Slap af. Cut det. Jeg løber rundt og leger. Okay? Og dagen før, der havde jeg simpelthen været i en park, hvor jeg havde fundet sådan en, det lignede en pistol. Nej, det var de der, når man er i en bus, så hænger der sådan nogle, som man kan smide. Sådan en, ja. Sådan en havde vi i haven, ikke? Og den havde vi fordi... At jeg fandt den. Det var fordi, jeg fandt den. Jeg fandt den. Hvornår fandt du den? Derovre. Nej, det var mig, der fandt den jo. Jeg fandt den over. Nej, jeg fandt den sammen med Nikolaj. Mig, der fandt den der. Jeg fandt den sammen med Nikolaj. Du lavede aldrig derovre. Jo, jeg lavede altså også derovre. Bertram havde fundet den her bus-ting. Bertram, nu dækker Bertram lidt, men han har stjålet den fra en bus og sådan noget. Ja, det skal vi så kigge. Det skal vi så ikke sige til nogen. Nej, det kommer. Cut. Vi fandt den her jernting, og jeg gik med den. Jeg synes, det var rigtig sjovt. Du ved, jeg gik. La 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 la. La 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 la. Det er fint nok. Skal vi komme videre? Okay. Så lå jeg i hængekøjen, imens han legede dernede. Og så vil han så... Ej, jeg siger bare. Jeg stod på terrassen, og jeg tænker, mig og Bertram skal da kaste til hinanden. Det er da kedeligt, at jeg løber rundt alene og går... La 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 la. Ligger du tænker, jeg er klar til at gribe den, det tror jeg ikke helt, det var sådan. Fordi at du vil kaste over mig, så vil den ramme over hængekøjen, så du lød som om du kastede på mig, ikke? Nå ja, men det sagde du ikke til mig, så jeg troede, du ville kaste på mig, så jeg gik så lidt bagud. Nå ja. Og så ramte du mig så lige i panden. Nå ja, det var ikke fordi, jeg ville kaste til dig jo. Det var fordi, jeg ville kaste lige bag ved Bær, som sådan, så han troede, at jeg var ved at ramme ham. Det var fandme også dumt. Så Bær, han vælger simpelthen, at jeg kaster den her jernting. Og så tror Bær, jeg rammer ham, og så går han tilbage der, hvor jeg kaster til. Og så ramte jeg dig ikke lige her. Lige kan og se, så Bær har et ar her, det er derfor, han går med. Kan I se, Bær har ar der? Kan I se det? Bær, som han fik bare den her. Lige hovedet. Det gjorde sygt underligt, så lå jeg bare på jorden bagefter. Og så det Albert gjorde, ikke? Det Albert gjorde, det der viser, hvor dårlig en bror han er. Kæft for var han med ham. Hvorfor? Han løber. Ja, okay. Han løb væk. Han løb ud, fordi vi kan gå løbe ud. Bær! Det er fordi mor og far skiller altid mig ud. Fordi jeg har altid drillet lidt Bertram og lidt den der. Så de skiller altid mig ud. Og så tænker jeg bare, okay, jeg har lige, han ligger der, og du ved, du lå og skræk, så jeg vidste, du var i live. Men jeg tænkte, hvis mor og far kommer nu, så smadrer de mig og slår mig ihjel, og det skal jeg ikke. Så jeg vælger bare at løbe ind i huset. Råb til mor og far. Mor, jeg tror, at Bertram er ved at dø. Jeg tror, at Bertram er ved at dø. Eller, ej, jeg tror ikke, det er det, jeg råbte. Kan du huske, hvad jeg råbte? Nej, jeg lå jo på jorden. Nå, du lå bare på jorden. Mor, skynd jer, Bertram har slået sig, Bertram. Men Bertram, han lå ved den her hængekøj her. Mor, og far, skynd jer, Bertram, han har slået sig. Så de skynder sig bare ud, mens jeg løber væk ud af huset i den anden ende, fordi jeg var sygt bange for, at jeg har dræbt Bertram og noget. Jeg gik bare i panik. Du lå bare stadig på jorden. Så løb jeg over i sådan en park. Jeg har sådan en park nogle kilometer væk. Så løb jeg helt over, og jeg havde bare tær. Så løb jeg derover, helt vejen derover, og bare sådan, nej, jeg har dræbt min bror, jeg har dræbt. Ja, hvad lå du allerede med? Mor, hun kom og hentede mig, så lå jeg på sofaen med sådan en frossen ærtepose på hovedet. Fordi jeg gik over i den der skov med bartær, og jeg gik på sten med vilje for, at det skulle gå ind, fordi jeg var sådan, ej, jeg skal også have smerte, fordi jeg ved ikke, om Bertram han klarer den og sådan noget, og mor og far, de smadrer mig, og der sker alt muligt. Og så, jeg tror, jeg var afsted en time, og jeg var virkelig bange. Græd bare, og så kommer jeg så tilbage til huset. Mor og far, de kigger bare sur på mig sådan her.
Du, det har altid været mig, der har fået skyld, og altid mig, der har fået skæld ud. Og Batman har bare sluppet for alting. Men det er jo da, der ikke gjort det hele. Ja, men det var ikke med vilje, eller jo, eller... Okay, det var måske min skyld, at jeg ramte dig i hovedet, men altså, du ved, jeg skal ikke have al skylden. Og så kom man... Det var fandme også uheldig, at den ramte mig i hovedet. Ja, den kunne have ramt dig lige i halsen. Kunne ramme mig. Så havde jeg ikke siddet her i dag. Der var også en skarp ting på, jo. Der var også en for enden. Det skulle du rigtigt. Den ramte dig ikke, vel? Det var den, jeg var bange for, der bare røg lige. Men jeg kommer så hjem, og mor og far, de kigger bare. Prøv at høre, du går op på de værelser, det er lige nu. Og jeg bare, ja, jeg skal nok at køre. Jeg har ikke snakket med Bertram nu, han ligger stadig dernede. Jeg lå bare dernede, og jeg havde det jeg tror, jeg lå sådan, måske sådan 5 dage, en uge eller sådan noget, hvor jeg bare havde sådan en kæmpe bue lige her, ikke? Jamen, ja. Kæft for, at det også var dårlig stil, jeg der egentlig. Kæft for, at du nødder. Jamen, jeg troede også, du skulle dø. Altså, det er derfor, jeg reagerer så voldsomt og løber væk og bliver bange. Det var fandme en dårlig reaktion. Men nu har jeg fået noget for ny Jesus, så de er fede. Hvad skete der så, Bær? Så blev vi venner igen, og nu lever vi, og vi har det godt sammen. Fint nok. Ikke bare fint nok, vi har det rigtig godt, Bær. Ja. Det var simpelthen mig og Bertrams historie fra det virkelige liv og fra da jeg var ved at dræbe Bertram. Jeg var ved at dræbe Bertram. Han sagde ingenting, han sagde au au. Vi håber I kunne lide det. Smid et kæmpe like, hvis I vil mere sådan noget her, hvor at vi er lidt mere rolige, eller du ved. Vi har Bertram med, så vi er rolige, fordi Bertram er rolig. Okay, du kan lave en video, hvor jeg sådan vild, hvis det er det. Du kan også lave video, hvor Bertram vild, fordi han er vild med tøser. Er det ikke rigtigt, du vil med tøser? Der er godt nogle små piger ved. Nej, der er mange på din alder, mand. Så Bertrams søster er en kæreste, så hvis jeg er derude, så... Stop. Fordi det er bare for irriterende, når der er sådan en beskrivelse til mig. Far, jeg har også lige... Jeg er ikke... Hej I, hvor er det spændende. Nej, far. Det er Albert i sin nye pyjamas. Ja. Det er bamser. Nej, det er cykler. Bananer i pyjamas. Da. Men far, vi sidder og forklarer om Dennis. Vi sidder og forklarer om dengang. Kan du huske, da jeg kastede sådan en jernting i Bertrams hoved? Ja, så troede du, han var ved at dø. Jo. Hvor sur var det, du blev? Der blev man sur, ja. Far var lige ved at smadre os, eller i hvert fald smadre. Du klipper noget af det fra, hvor jeg ikke er så god. Så der kan I høre, det er en true historie, den er sand. Og I derude har sikkert også oplevet alt muligt med jeres søskende og smadret hinanden. Og jeg ved, Anton også har et eller andet. Antons lillesøster har tyret en golfkøl i hovedet på ham. Nej, det var omvendt. Ja, jeg kan ikke huske det. Men tak fordi I så med. Giv lige den her video 7000 likes. Så laver vi en til storytime. Nice. Ja, 7000. Kan du sige det nu? 7000 likes. Og så like også lige for mit pyjamas outfit. Jeg siger ikke, hvor jeg købte det, fordi det er mit. Det er altså så dyrt der. Det har været dyrt. Det var rigtig dyrt. 5000. Tak fordi I så med. Husk at like. Vi ses. Hej.